Tag jer sammen, okay? Navid! Navid! Tag dig sammen, Navid! Navid! Ej, stop nu. Tag dig sammen, mand! Ja, lad mig lige den. Gå det væk, gå det væk. Det er fint, det er fint. Hvad er der med dig? Hvad er der med dig? Hvorfor kan række længst op? Hvad er der? Du stok. Rammen for kraftedeme. Mor sejler sprøjter vand ind i udgangen. Hvad sker der, Sejler? Hvad er det ved? Tag dig sammen, din svans, okay? Hvor er du klam?